Ask anybody. Fucking albatross. Det tænder den havre, altså. Vi, ja, vi, ja. Vi skifter meget her. Så. Ja. Åh, oh, for sat. Hvad er det for noget? Vi kan få det her. Åh, hvad er det så? I lang tid nok. Så skal vi ind under det. Det er pisse farligt, men vi gør det lige, så vi gider ikke til at gøre det. Fucking albatross.